Så tager vi ansigtsmassagen, og vi starter ventralt, det vil sige midt på, og vi masserer kæben. Vi trykker, cirkulerer. Og vi kommer helt op til kæben mandibulas led. Undervejs har vi taget masseteremusklen, der sidder her. Så tager vi ringmusklen omkring munden. Og vi tager kindbenet. Og igen ender vi ude i mandibulas led. Og så tager vi ringmusklen omkring øjet. Så tager vi her i øjenkrogshullet, arbejder vi opad mod midten af panden her, frontalismusklen, og arbejder udad og igen ned til mandibulas led. Vi gør det også op til hårgrænsen. Undervejs der passerer vi temporalismusklen. En tredje gang gør vi det også. Den her gang, der masserer vi videre ind til håret eller briksen stopper os. Herfra laver vi noget punktmassage med de 10 fingre forskellige steder. Vi tager måske også øret. Og vi slutter af med at fordele hænderne hen over panden, lidt ned langs kinden, et lille fordelt tryk, og så slipper vi.